Når bare mig. Jeg går bare her og ser lidt thai ud. Det her, det er min Hall of Wall fan. Jo, hvad så allesammen, og jeg er velkommen til den her video. Jeg skal i dag fortælle jer en lille bitte information, og jeg ved godt, I hader informationsvideo, update video. Det er noget lort. Der er ikke nogen, der gider se det, men I får en alligevel. Fordi, at jeg vil gerne fortælle jer noget, for jeg tror, der er mange af jer, der ikke ved det. Og hvis I ikke ved det, så burde I vide det. Okay? I hvert fald, det jeg gerne vil fortælle jer i dag, det er, at jeg har en second channel, hvis I ikke vidste. Og I har nok bemærket, at der kommer rigtig mange videoer op på min kanal, som jeg faktisk sletter lige med det samme. Og det vil jeg gerne forklare i den her video, hvorfor det egentlig gør. Jeg sidder og streamer rimelig tit, måske hver anden dag, måske hver tredje dag, ind på Twitch, hvor der jeg sidder og spiller computerspil, jeg sidder og snakker med folk, jeg sidder og har det hyggeligt, foran cirka 300-400 mennesker eller sådan noget. Og derimellem, så får jeg nogle gange nogle videoclips af folk, hvor der jeg sidder og ser dem, og så efter det, så bliver de så uploadet på YouTube, og så bliver de uploadet over på min second kanal. Så hvis I godt kan lide sådan nogle reaktionsvideoer, så ligger de derovre. Og det er også derfor, de ikke kommer op main kanal, fordi jeg kan ikke lide reaktionsvideoer sådan rigtigt, men folk de vil stadig gerne have dem, så de rører på min second channel, okay? Men jeg vil gerne besvare jer, fordi der er nogen, der sådan undrer sig lidt over, Jax, du smed en anden video op på 40 sekunder, og så tager du ned igen efter 3-4 timer. Hvordan kan det være? Hvorfor lader du mig ikke blive, og hvad er det for nogle slags videoer? Det er fordi, at når jeg går live på Twitch, så smider jeg en video op på YouTube for at informere jer om, at jeg er live. Fordi nogle af jer, I følger ikke folk på Twitch, I har ikke en bror, så der kan I ikke se det. Nogle af jer, I følger måske ikke på Snapchat, der er linket ned under, så I ved ikke, hvornår jeg er live. Så derfor smider jeg ligesom op på YouTube, så det ligesom rækker ud til flest muligt, så den rækker ud til folk på Snapchat, folk på Twitch og folk på YouTube. Følgelig, når stream er slut, så sletter jeg videoen efter, fordi så er den stream ligesom slut, og så kommer der måske en video ud næste dag. Så hvis jeg er lidt træt af, at ligesom bliver spammet med dem der, så er det ikke så meget at gøre, fordi det er egentlig for at informere folk, der ikke vidste, om at jeg er live på Twitch. Og det er derfor, jeg gør det. Så nu håber jeg, ved det. Og så skal vi også snakke lidt om min second channel, fordi den har jeg allerede været lidt inde på. Men over på den, der smed jeg blandt andet reaktionsvideo op, og jeg lige også smidt sådan en informationsvideo herop, hvor jeg sidder op til, fordi jeg synes lige, der skulle en ud på hver kanal, fordi så ligesom folk de ligesom ved, hvad der foregår. Fordi jeg har 70.000 subs her på, og jeg har 20.000 subs over på den anden. Så der er måske 50.000 af jer, der ikke ved, at jeg har en second channel. Så det vil jeg gerne informere jer om, at jeg har. Og den må I gerne subscribe til, hvis I godt kan lide sådan slags reaktionsvideo og sådan noget. Videoerne de får sygt mange views. Jeg fatter det ikke. Jeg har fået 84.000 views på en video, og jeg har 21.000 subs derover. It doesn't make sense. Så i hvert fald, så kan I subscribe til den. Der burde gerne være i slutningen af videoen i hvert fald noget I kan trykke på, eller så er der ligesom link her nede under videoen. Og så kan I gå ind og sub til den, hvis det er. Og det er ligesom en masse highlights, der kommer ind fra min Twitch-kanal. Sådan en har jeg også, som jeg allerede har sagt. Og den håber jeg selvfølgelig I følger, fordi hvis I ikke følger den, så kan jeg godt gå hen og blive lidt sur. Og fordi jeg bruger rigtig meget tid på at sidde og streame lige herover. Her sidder jeg næsten og streamer hver eneste dag, og det er egentlig rigtig nice, fordi så kan man sidde og hygge sig med folk og skrive med folk. Så hvis der er nogen af jer, der tænker, Jackstyle, jeg vil egentlig gerne lære dig lidt at kende, jeg vil egentlig godt spille nogle computerspil med dig, jeg vil egentlig godt skrive lidt med dig, for jeg har nogle spørgsmål angående, hvorfor du har appelsiner i din seng, den er lidt klam. Hvorfor, Jax? Ja, så kan man komme ind på min livestream, ind på min Twitch, og så kan man lave en bruger, skrive i chatten, og så kan du være heldig, at jeg ligesom besvarer de spørgsmål. Afhængig af om jeg sidder og spiller, eller om jeg sidder og ser nogle videoer, så kan der godt være lidt forskel på, hvor hurtigt den der chat den går. I hvert fald, Twitch det er vold hyggeligt, og I kan gå derind for at se mine livestreams, hvis I godt vil sidde og følge med i dem. Det er lidt ligesom på Instagram, bare at det er lidt bedre kvalitet, og ligesom, det er ligesom til at se på en mobil, og det er ikke sådan noget, hvor det er sådan oprejst, ikke også? Så jeg forstår godt, hvad jeg mener, ikke også? Det er lidt mere lavet til ligesom at livestream, så hvis I godt kan lide sådan noget, så kan I gå ind og følge min Twitch, og hvis I ikke ved, Twitch er, så hop lige ned på linket nedenunder, hvor der står Twitch og TV, så koster Jackstyle, og så se, hvad det er for noget, fordi det er faktisk cool nok, at man ligesom kan sidde sådan live og bare sidde og svare på folks comments og bare sådan have det hyggeligt og sådan noget, bare sidde og spille computerspil og høre noget musik og bare have det vildt nice, ikke også? Det er cool. Og selvfølgelig, hvis man gerne, hvis man så ikke har tid til det, det er selvfølgelig fair nok, man ikke har det, så kan man også gå på min second channel og så se nogle af videoerne, der er på. Men ude min Twitch kanal, så kan min second kanal ikke være i live, så der skal være nogle MVP's derude, der ligesom holder den i live. Jeg lyder sygt desperat i den her video, ikke også? Det er sikkert også. Nej, men det er bare fordi, at jeg godt vil have, at I ligesom ved, at jeg både har en second channel, og at jeg streamer på Twitch, fordi der er nogen, der undrer sig over de der videoer der, og de forstår mig ikke helt rigtigt, og de gider ikke at gå ned i linket i beskrivelsen, og de forstår ikke helt, hvad der sker. Når jeg lægger de der videoer op, som der bliver fjernet efter nogle timer, så er det altså fordi, at jeg har gået live på Twitch, og når jeg fjerner dem igen, så er jeg så gået offline. Hvis I gerne vil være med på Twitch, så streamer jeg højst sandsynligt omkring 14-15 tiden, og så sådan 3-4 timer frem normalt. Det er sådan så vidt muligt hver dag. Hvis jeg ikke går live enten før kl. 16 eller sådan noget, så går højst sandsynligt ikke live den dag. Så det er sådan sikkert min streamingtid, ikke også, men så lige afhænger af om jeg har tid en dag. Nu fik jeg for eksempel tidlig fri i dag, så derfor havde jeg tid til det. Det gjorde jeg, det gør jeg i morgen, så derfor har jeg ikke så god tid til det. Så lige de dage, hvor jeg ligesom har tidlig fri og fornuftig tid, så gør jeg det. Så i hvert fald, follow mig på Twitch, lav en bruger den, hvis I ikke har gjort det. Og follow min Instagram og min Snapchat, fordi der lægger jeg updates om, når jeg er live. Hvis jeg nu ikke gider lave en bruger, så er det selvfølgelig fair nok. Og så tjek min second channel ud, fordi der er mega syge highlights, hvor jeg sidder og reagerer til ting. Fordi det er bare det nye på YouTube, og man skal bare reagere til ting, fordi det giver views, og det giver damer, og det giver... Det er egentlig ikke så godt, det der med reaktionsfeature, men whatever, I vil gerne se det, så får I det. Vi ses i næste video. Hej hej.
Hey, Vsauce, Michael here.